tak. Vi skal lige have dem ind, dem der kan være. Ja. Jamen, vi har samlet en masse underskrifter, fordi der er mange borgere i Vejle og også i Kolding og så videre rundt om, der er ikke er helt enige i det brugerprojekt, vi er i gang med. Og med det vil vi gerne udtrykke den utilfredshed. Værsgo her. Ja. Tak for det. Jamen, det er lidt god læs, så kan jeg se. Hvor mange af jer, der har I navn på det her, der har I talt? Der er 3.375. 3.375. Så er der plukket der lige noget. Vi bliver dømt. Hvad sker der over? Det er farligt at sige nej. Det er farligt at sige nej? Ja. Til hvad? Nå, okay. Må jeg spørge om ting? Det her det er jo ikke den eneste sag, der er under opsejling. I vil jo også til at tage en stor del af Vejle Enge nu. Så jeg vil bare spørge, hvordan kan det være? Jeg synes ikke, det er ret usportsligt. I bliver ved med at sparke på folk, der i forvejen ligger helt ned. Vil du ikke tage det til efterretning, og så prøve at tage og respektere mennesker? Der er mennesker, der ikke har en stor tegn på. Der er ligesom en grund til, at vi er der, hvor vi er. Det er fattige folk i, hvor fanden de putter sand, eller? Vi får i hvert fald et samfundsproblem. Altså, så skal vi have en blok sammen der i hvert fald, fordi der er ingen, der er nabo til mig. Nej. Okay. Hvor længe vil det være 400 over dem, der er der? Jamen, det er jeg som om. Det er der bare ikke. Jamen altså, nu går jeg ud fra, at det er den her sag, der drejer sig om lige nu. Det gør det, men den ene tager den anden med sig. Det kan vi jo godt se. Der er kun 1005. Så få gange, hvis du går ind på Vejle sygehus, så er der ikke en af hospitalerne, der kan sige, at de har lavet et tilsyn igennem de sidste år. Jeg synes, det er voldsomt, at man vil bruge dels så god en grund til det, og så bruge vores samfundskroner så dårligt. Og udrydde 65 minutter. Og bestemt også støtte nogle mennesker, der ikke, som kommer til at koste os så mange penge. Rammerne, det er vores opgave at finde i kommunen. Ja. Og det faglige, psykiatriske, sundhedsmæssigt, det er så regionen. Men der har de jo lige indrømmet. Total har lige skrevet en artikel som svar på en kronik, at hvis man ønsker en mere fagligt korrekt placering, så kan man stemme på nogle andre politikere. Okay. Og det har han lige svaret i kronik på Jyllandsposten. Okay. Så det synes jeg vi var jo enormt interessant i den sammenhæng, at de er åbenbart også lokalpolitikere så i regionen. Så de ser altså andre hensyn som deres primære mål. Det kan jo så undre os, der skal betale for sundhedsvæsenet i hvert fald, at det skulle være et mål. Så, og desuden er det tunnelkrav kommet til, efter vi kom med kommunen, der selv har peget på, at det er Nordly, der skal bruges, og at alle midlerne er blevet brugt til at tale for, at det er Nordlygrunden, der skal bruges, og man har brugt midler til at argumentere imod, at de 20 hektar kan anvendes. Hvis man nu havde lavet samme undersøgelser deroppe, så var I sandsynligvis kommet til et helt andet resultat. For mig, der virker det her som om, det er kun et spørgsmål om at folk ud. Og det startede jo allerede i 2002 med, at de har været troet ude i Nordly, ikke? Med den
første plan på 41.000 kvadratmeter. Det kan være din holdning.